væk. Det var bare en drøm. Ja, pus næsen. Det hjælper. Og læg dig så, når vi skal sove. Vil du ikke gøre det næste tid for mig, Anne? Igen? Ja, tak. Okay. Skal vi nu høre på det sentimentale bræk igen? Nyt syltenpepper. Vær venlig og passe godt på vores lille solstråle. Hun hedder Annie. Hun er født 28. oktober. Vi kommer snart og henter hende. Vi har givet hende en halv sølvmedalje om halsen og beholdt den anden halvdel selv. Så ved de, at hun er vores lille pige, når vi kommer og henter hende. Griner vi fjollet igen. Jeg kan ikke tage den. Min nerve er nice. Nu hold ikke kæft, ellers får I nogle bank. Jeg drømmer altså om at have en mor og far. Du kan have sagt til mig, at du har dem. Ja, jeg har dem. Så grim som en skilleret skråtusse. Og her er en svinestil.
Se så kom ned på jeres kalknæ og få gang i skurvæsnerne. Jeg skal skille sig på toppen af kvoldsopbygningen. Nu! Jeg fatter børn gider at være forældreløse. Hey!
Mr. Bumpus. Med Bumpus? Jeg vil hoppe op i vasketøjskuren. I vasketøjskuren? Bumpus! Bumpus, politi! Nu er I fri til at rette den far for mig. I er bare for helt op. Ja, når man først kommer her, kommer man meget herfra igen. Det er ret godt. Yeah.
Kinder, små helter, småt besikker de mindre.
her. Vi har fundet den her lille møgunge, som har stukket af. Og tusind tak, lille herre overbetjent. Ja, hun holdt til nede ved floden sammen med en flok bumser. De var ikke bumser. Stakkels lille pige. Ude i den kulde og så uden fremme. Bare du ikke bliver forkølet. Tak skal de herre overbetjent. Hvor det er jo det, vi er her for. Og lad mig så ikke høre, at du er stukket af fra den her rare dame igen. Nå, ja. Farvel! Farvel, har vi sendt dig. Tusind tak. Nu skal du få kærligheden at føle. Næste gang du går ud af den dør der, bliver 1953. Nå, er du glad for at være hjemme? Svar! Ja, miss Hannigan. Løgner. Hvad er det, jeg har lært dig? Aldrig lyve. Hvad hedder det? Aldrig lyve, miss Hannigan. Du fyrer for det, du har gjort. Men det er du jo ligeglad med, ikke? Din lille møgtøs. Din lille... Goddag. Miss Hannigan? Ja? Mit navn er Grace Farrell. Børnevandet har ladet mig forstå, men... at vi har... Nej, ikke. Jeg kan forklare det hele. De var ikke tro. Det var ikke min skyld. Anne der gemte sig i Bondes' vasketøjskur over, så har jeg... Miss Hannigan, ja. Ja, jeg selvfølgelig er klar over, at jeg burde have tilkaldt Mr. Donatelli og ikke strømmerne. Miss Hannigan, jeg har ingen anelse om, hvad de taler om. Ah, et øjeblik. Nu forstår jeg. Men hvis de tror, at de kunne prakke mig et eller andet billigt skønhedsmiddel på, så kan de godt tro om igen. Ud! Ud med dem! Jeg vil ikke prakke dem noget på. Jeg er privatsekretær for Oliver Warbox. Selveste Oliver Warbox? Ja, ham og ingen anden. Jeg har læst i bladene, og flere skejser alle Rockefellerne til sammen. Det skal jeg ikke kunne sige. Men han har besluttet at invitere en lille forældreløs til at bo hos sig i juli. Jeg er kommet for at vælge et barn. Er du sikker på, at det kan da være en dame med lidt sprang? Jeg har 14 dage til rådighed, så... Nej, det er naturligvis bare en spøj. Hvilket slags barn har I tænkt sig? Du skal være omgængelig og intelligent. Mississippi, M-I-S, Miss-S-I-S-S, Mississippi, Mississippi, Mississippi. Og glad? Og hvor gammel? Og alderen betyder simpelthen ikke så meget. 8-9 år? 10? 11? Ja, 11 år. Åh ja, det havde jeg nær glemt. Hvis du Warbox foretrækker rødhårede børn. Rødhåret og 11? Tænk, jeg troede faktisk, rige mænd havde smag. Og jeg er bange for, at vi ikke har noget barn, der passer til den beskrivelse. Hvad med den pige, der står lige her? Annie! Gud fri mig vel! Hold dem langt væk fra hende! Hun er både for drukken og luset og... Ja, det kan jeg da tydeligt se. Kom her, mit barn. Kunne du tænke dig at tilbringe 14 dage i Mr. Warbox hjem, Annie? Om jeg kunne. Øjeblik. Du får et hvilket, så kan spørge bare ikke, Annie. Og hvorfor ikke? Jeg har jo lige forklaret den. Hun er forfærdelig. En skælse på det kvindelige køn. Ja, hvis jeg ikke... Ja, jeg hørte, hvad de sagde før. Så måske, hvis du ringer til Mr. Donatelli i... Ja. Jeg skal nok skrive under. Jeg er jo som en så nem at komme ud af det med. Hvis det er Annie, de vil have, så får de Annie. Jamen, det er Annie, jeg vil have. Yes! Så hvis det vil være så svært, at jeg hælder hendes frakke. Frakke? Hun har da ingen frakke. Ikke? Nej. Nå, skidt. Så køber vi en på vej hjem. Kom, Annie. Limousinen venter udenfor. Hvad er det? Det er den bil, vi skal køre i. Åh, en bil? Jeg kan næsten ikke tro, det er sandt. Kom, piger. Jeg skal på juleferie. Jeg skal nok skrive til jer. Farvel, Miss Hannigan. Og glædelig jul. Ja, det kan de selv være. Yeah.
straks komme. Nej, men maskinen er netop landet, så han kan straks være. Det er en banegård. Eller bor I virkelig her? Vi bor her, skam. Er tallet lagt på i spisestuen, Mrs. Square? Ja, vel, miss. Alt er i orden. Miss Pugh har lavet herrens livret til middag. Udmærket. Og hør så godt efter alle sammen. Det her er Annie, og hun skal bo hos os de næste 14 dage. Ja, vel, miss. Dags alle sammen. Må jeg tage jeres frakke, Annie? Får jeg det igen? Naturligvis gør du det. Og hvad kan du så tænke dig at gå i gang med, Annie? Gulvene. Og når jeg så skruer dem, ja, så tager jeg vinduerne. Annie, du skal ikke gøre rent, mens du er her. Ikke? Naturligvis ikke. Du er vores gæst. I de næste 14 dage skal du bare have det rart. Rart at se jer alle sammen. I lige måde. Drake, folken kan holde fri i aften. Nej vel. Og
vil de hente deres stenogramblok, Grace? Så vil jeg nemlig... Hvem er hun? Det er Annise, den lille forældreløse, der skal bo hos os i juleferien. Den lille forældreløse? Men det er jo en pige. Små forældreløse er drenge. Undskyld, sir, men de sagde kun forældreløse, og så valgte jeg altså en pige. Og jeg kan mule de fleste drenge selv. Nå, kan du det? Ja, ja, så må vi jo nøjes med dig. Og du hedder Annie. Annie, hvad for noget? Hvad vi har, sir? Hvad hedder du til efternavn? Jeg hedder bare Annie, sir. Mr. Warbucks. Jeg har ikke noget efternavn. Ser man det? Du må ønske lærke af en dreng. Kunne du tænke dig at møde Jesse Owens? Jeg må det ikke. Hvem er han? Jeg kan ikke sige dig, hvor glad jeg er, for du skal tilbringe julen hos os, Annie. Grace, vi starter med en kalkyl over skibsladningerne med jernvalden fra Toledo til... Hvad skal vi stille op med det barn? Det er hendes første arm hos os, sir. Er det? Ja, så. Nå, Annie, den første aften, du er her, må vi jo hellere gøre lidt stas af dig. Vil du ikke sidde ned? Kunne du tænke dig at komme i biografen? Jeg må ikke. Jeg har hørt en masse biografer, men jeg har aldrig selv været der. Har du aldrig? Så er det sandelig ikke for tidligt. Vi tager en voksen, og så skal du have en kæmpe softdrejs hos Ompelmeier. Og en tur i taxi rundt om Central Park. I taxi? Grace, gem det med stenografering i aften, og tag Annie med i biografen. Jamen så. Shit! Er der noget galt? Nej, så det er bare Sørens os. Har du ikke lyst til at gå i biografen? Jo, bestemt. Det er bare, jeg troede, at de skulle med. Jeg? Nej, nej. Jeg har desværre alt for meget at se til i aften. Det er klart. Nemmeneri har man altid. Jeg har været bortrejst i 6 uger, Anne, for at tilse mine fabrikker. Og alt stod ikke helt så godt til, så... De er travlt. Det er klart. Hos Warbucks. Et øjeblik. Bernard Baruch, sir. Tak. Hallo, Barney. Ja, jeg er lige kommet. Detroit og Chicago. Nej, jeg brød mig ikke om det, jeg så. Fabrikker, der var lukket. Mine fabrikker. Ja, du kan sige, hvad du vil. Men hvis ikke jeg tjener penge, er der ingen, der gør. Din ven Roosevelt må gøre noget ved det. Ja, jeg ved, han er demokrat. Men derfor er han vel alligevel et slags menneske. Ja, ja. Ja, lad os sige morgen, Barney. I aften har jeg en aftale. Jeg skal i biografen med en dame. Ja, med en dame på 10 år. 11! Jeg var galt om mig, siger. Hun er 11. Kom ind, Barney. Drake? Ja, så. Vores frakker. Ja, så. Graves, de tager naturligvis også med. Jamen. Ønsker lige Bentley'en kører frem, så eller Stuttbakeren. Stuttbakeren. Nej, vel. Nej, vent lidt. Barnet her har været spærret inde på et børnehjem i årevis. Vi går. Går? Til Roxy? Ja, hvorfor ikke? Det er kun 25 blokke herfra. Nå ja.
Down.
en af børnene her fra hjemmet. Annie. Hvad er det, Tris? Skal jeg nok til Mr. Warbox? Den forældreløse rotte forsker også hans ting. Hvorfor skal sådan en dum tids have vi ikke få? Det er ikke fair. Det er ikke fair. Det er ikke fair, om man skal slås for karrieren. Tag millionæren. Sej er den tøs. Hvis han synes, hun er værd at gå med ud af, må han væk ud her en skrueløs. Men måske tøs, at hun kan åbne døren, så vi får adgang til paradis. Skær igennem, tag stikket dem for søren. Hvor er vi så hen? Sig det! Naturligvis! Trisøgsten, Mr. President. Så kunne dear Mrs. Roosevelt komme til middag i juleaften. Glimrende. Farvel, Mr. President. Han sagde ja. Havde jeg vidst, det havde jeg aldrig inviteret ham. Grace, ring til herre Smith og find ud af, hvad demokrater lever af. Jamen så. Og gør det et notat. Møde i det hvide hus fredag klokken 10. Hvad med pakken fra Tiffany? Den kom i morges. Udmærkt. Tror de, hun bliver glad for den? Helt bestemt. Ja. Ja, det gør hun selvfølgelig. Så kan vi ikke beholde hende? Beholde? Nu er de urimelige. Jeg kan ikke få mig selv til at sende hende tilbage til det usle børnehjem. Jeg har ikke forstand på børn. Jeg er forretningsmand. Ja, og jeg er det løs. Må jeg være fri? Nej. Andre mennesker spiller ikke nogen rolle for dem. De flytter rundt på folk ligesom robotter, som brækker på et skakbræt. Elsker de virkelig deres penge så højt, at de vil sende den dejlige unge tilbage til slum og fornedrelse? De er smukke, når de bliver vrede. Det er ikke mig, vi taler om. Det er Annie. Derfor er de alligevel smuk. Tak, Mr. Warbox. Oliver. Tak, Oliver. Du har ret. Vi gør det. Jeg fortæller hende, at jeg vil adoptere hende, når hun kommer ned. Tak, Mr. Warbox. Oliver. Goddag. Goddag, Annie. Hvordan har du det? Godt. Jeg har det fint. Og hvad med dem? Jeg? Jo, tak.
altså, jeg har det også. Annie, jeg vil gerne tale lidt alvorligt med dig. Skal jeg tilbage til børnehjemmet? Hva? Nej, bestemt ikke. Tværtimod. Jeg... Annie, kan vi tale sammen mand til mand? Selvfølgelig, sø. Spyt bare ud. Tak. Forstår du, jeg er jo en meget fattig familie. Og opvokset i noget, som folk kalder helvedes køkken her i New York. Begge mine forældre døde, inden jeg blev 10 år. Og jeg lovede mig selv, at jeg ville være rig. Meget rig. God idé. Da jeg var 23, havde jeg tjent den første million, og den blev til 100, ja, flere tusinde millioner i de følgende år. Jeg tænkte kun på at tjene penge, og var uden pardon mod dem, at jeg var nødt til at træde på, for at komme til tops. Jeg havde det princip, at man ikke behøver at være flink med dem, man møder på sin vej op, hvis man ikke skal ned igen. Men jeg er blevet ensom, Annie. Ligegyldigt hvor mange Rembrandt og Studebaker man har, så bliver man ensom, hvis man ikke har nogen at dele livet med. Forstår du, hvor jeg vil hen? Ja, tror jeg nok. Godt. Jeg var i Tiffany i går og købte den her til dig. Dit navn er indgraveret. Til mig? Wow, tak, Mr. Warbucks. Hvor er de altså rar. Nej, altså, den... Det er en medaljon, Anne. Jeg har lagt mærke til, at den du har, den er gammel og knækket. Så jeg tænkte, at... Tak, Mr. Warbucks. Mange tak. Kom, vi tager den gamle af. Nej! Altså. Nej, jeg vil ikke have en ny medaljon, jeg. Jamen, Anne, dog, hvad er der galt? Den her medaljon er min mor, om halv til den efternummer på trappen ved børnehjemmet. Der var også en sæd. De kommer og henter mig. Det er så dejligt at holde jul hos dem, sø. Men det eneste, jeg ønsker, er at finde min egen far og mor. Og få det ligesom andre børn. Med mine egne forældre. Selvfølgelig, Annie. Det skal nok gå. Jeg skal finde dine forældre til dig. Så, min ven. Jeg henter en konjak til hende. Hvis der er nogen, der kan finde dine forældre, Annie, så er det Mr. Warhawks. Ja. Han opnår altid, hvad han vil. Han er selv himmel og jord i bevægelse. Ja, FBI. Jeg selv det hvide pus. Til dine forældre. De får FBI til at finde ud af, hvem der har købt dem.
Okay. Så må de nok også hellere få mit sæde. Du skal se, Anne. Du var sammen med din mor og far om 2-3 dage. Tror du virkelig? Helt bestemt. Wow. Det må jeg skrive til pigerne. Hvis jeg nu finder dem, rejser hun fra mit hjem, så hun ikke forældreløs mere. Og Mr. Borbox siger, at han er sammen med mor frem et par dage, så... Pause i 20 minutter.